ikke lade sig gøre at hente japaneren. Skal det være norsk, eller skal det være japansk efter første hopomgang? Ja, det afgør Takanashi her i løbet af de næste par sekunder. Samme inrun speed som både Ito og Lundby. Det er langt op. Det er rigtig, rigtig langt det her. Hun er tilbage. Det var det her 17,5-18 for Martel, Julia Kykänen, Linear og Lea Lemar i top 10. Ja, det får vi også på skærmen her. Første podiumsplacering. Hun tager føring. Hun overlever på de point, hun er med i forhold. 7 point. Og det vil sige, at det var næst længst. Der ligger der også 2 efter første omgang. Ja. Nede omkring K-punktet, det vil sige, at hun kommer til at tage føringen. Ingen tvivl om. Og går i spids. Og her står restomgang, det vil sige, det er 4 meter. Og selv med 86 meter, så bør hun kunne gøre det. Spørgsmålet, hvor langt hun kommer ud her. Takanashi, hun er en fornøjelse at se i luften. Hun hopper så flot. Her nede omkring bakkestørrelsen, omkring de 100 meter igen. Hun er en klasse for sig selv. Misset ved OL. Hun har vundet nu 11 ud af 14 World Cup konkurrencer i den her sæson. Men ved OL er der lykkedes det ikke for Takanashi. Nu er hun tilbage på toppen. Må altså ærger hende. Hun har ikke lige ramt dagen i Sochi. Og her ser vi det. Ja, hun vinder med 26 point. Knap og nap.